godt byde jer velkommen til Ishøj Klaverfestival her i Ishøj Centersal. Det er jo sådan, at de mange klaverelever rundt på landets musikskoler og til anden musikundervisning, de har ikke helt samme mulighed for at spille sammen, spille i orkester, større grupper, mindre grupper, som de almindelige orkesterinstrumenter, strygerne og blæserne. Og derfor er det helt naturligt, at man netop på klaverområdet gør noget særligt for, at klaverspillerne, som jo tit sidder med det sådan alene, at klaverspillerne kommer sammen, spiller for hinanden, sådan at man også har en fornemmelse af, at man ikke er helt alene i musikkens verden, for sådan er det jo netop ikke. Vi har i mange år haft disse klaverfestival her i Ishøj, som er en optakt til den landsdækkende Steinway Festival, som er en landsdækkende konkurrence for klaverspillere i Danmark. Man har sådan nogle optagskonkurrencer, ligesom det vi er til i dag, en hel del steder i Danmark. Og netop i de her uger, så bliver der så udtaget præmiespillere, som går videre til Steinway-konkurrencen, der kommer senere i starten af april på Louisiana-museet i Nordsjælland. Men vi skal altså her i dag høre 18 unge klaverspillere, der kommer fra hele Københavnsområdet. De er alle mellem 8-9 år op til 19 år. Og ud af dem, som vi hører, der skal vi så vælge 3, der går videre til Steinway-festivalen. Og desuden så har vi 4 gavekort sponsoreret i Ishøj Bycenter, som vi også skal uddele i dag. Så det er en rigtig festlig eftermiddag. Men det er jo sådan, at det vigtige er ikke at vinde. Det vigtige er at være med, spille for hinanden, høre på hinanden, og så arbejde videre, blive stimuleret og blive begejstret for det at spille klaver og få musik, og komme igen til næste år og arbejde videre. Og så kan man jo aldrig vide, hvad det går hen og bliver til. For at udvælge præmiemodtagerne, så har vi en dommerkomité, som jeg gerne vil præsentere for jer. Vi har Anne-Karin Høenhaven, som sidder her på første række, som tidligere har været rektor for Musikkonservatoriet i København, mange år i underviser. Og vi har John Damgaard Madsen, som sidder også her på første række, som er professor i klaver ved Musikkonservatoriet i Aarhus. Og vi har Alex Nobjo, som sidder her, som er klaverlærer ved Ishøj Musikskole og underviser på flere konservatorier i landet. Vi går i gang med programmet og starter med de yngste. Vi skal høre Mathias Møller Laugesen, og Mathias kommer og spiller Solfeggietto af Carl Philipp Emanuel Bach. Thank you.
vi siger tak til Mathias. Og jeg skal jo lige fortælle, at vi har selvfølgelig os, der er her i Ishøj Centersal i eftermiddag, er med til at opleve, hvad der sker, men også seerne i TV Ishøj er med her som publikum, fordi det, som vi overværer i dag, går direkte i TV i TV Ishøj. Nu skal vi høre Gata Mam Taha, som kommer og spiller sonatine i G-dur af Beethoven. Tak til Gata, og så skal vi høre Yingqi Wu, som kommer og spiller Scherzo Pastorale af Henk Badings, og bagefter Blomsterhilsen af Krenzlin. Værsgo.
Og som den næste skal vi høre Svjatoslav Korolev, som kommer og spiller to numre af Tchaikovsky, den russiske komponist Tchaikovsky. Først Soldatermarsch og så Heksen. Til Svjatoslav, som er den yngste deltager i dag, nemlig med bare 6 år. Så skal vi høre Johanna Brogaard, og Johanna kommer og spiller 2 stykker af Béla Bartók fra samlingen For Children. Thank you.
Tak til Johanna. Og vi befinder os jo altså stadigvæk i den yngste klasse, den yngste afdeling af deltagerne. Og nu skal vi høre Alexander Christensen. Og Alexander kommer og spiller, og her må jeg lige have hjælp, fordi er det Beethoven, vi skal høre, eller er det Kataturian Mazurka? Det er begge to. Anden sats af Beethoven Pathetik-sonate og Mazurka af Kataturian. Thank you.
Tak til Alexander. Nu skal vi så høre Johannes Christensen. Og Johannes kommer og spiller vor sang. Det må være Grieg. Og tak til Johannes. Så skal vi høre Maria Bruun Schmidt. Og Maria kommer og spiller en valsette af Melartin. Til Maria, og nu skal vi så høre den sidste i den yngste aldersgruppe. Alle dem, vi har hørt indtil nu, er op til og med 11 år. Altså dem, vi har haft i dag, fra 6 år til 11 år gammel. Og nu skal vi høre Nana Johansen, og Nana kommer og spiller Legende af Kapalevski.
til Nana. Og nu skal vi så til den næste aldersgruppe, som er de elever, som er mellem 12 og 15 år. Og der lægger vi ud med Laurits Dragsted. Og Laurits kommer og spiller musik af Johann Sebastian Bach fra Partita. Og det er minuet 1 og 2 og Chic.